Sig hej til alle sammen, vi er recorder nu, AJ. Sig hej, her er introen. Hey, what's going on, guys? AJ Scorpion her. Faktisk recorder jeg ikke, men det er kun Wall Street, der recorder lige nu. Alligevel, vi skal tage at trolle nogle mennesker. Hvis det virker. Vi sætter jo over, hvorfor jeg er en pige. Jeg tabte et ledermål til en fyr, lige meget. Okay. Bare ignorer hans sexede pisken. Vent hvad? Hendes sexede pisken. Okay, det var bedre. Okay, du har ikke at freaking flip den her lever to, ellers så springer det helt i luften. Roger. Okay, Roger, ja. Bare så I ved, at vi har fået en spawner nu. Ja. Og så ødelægger jeg spawneren. Ja, uden en silk touch. Ja, og så købte vi en ny spawner. Fordi vi er seje og rige. Jeg stiller lige stone blocks udenfor her. Okay, vent lige. Hvordan vil du komme væk så? Jeg kan lige til dig tilbage, vent lige. Jeg skal lige TP til dig. Tilbage. Wall Street. Jeg skal lige sætte et home derop. Nå, okay. Vent, kan du, når du laver et home, ikke også, kan du så gøre det instantly? Instantly? Ja, altså, når du lige skriver home, og så troll. Vent lidt, AJ, når du skriver home, ikke også? Home base, ikke også? Kommer du der så instantly? Der står home base, Eller skal du vente 4 sekunder? Altså, jeg skal vente 4 sekunder til at komme derhen. Nå, okay, ja, det er fint, det skal jeg også. Det skal jeg lige vide, om du kan komme der instantly. Altså, det er med, det er, at du ved godt, når man teleporterer som en starter, ikke også? Ja. Så skal vi vente sådan 60 sekunder, for at man kan teleportere igen. Nå, og det skal vi ikke længere. Nej, det er faktisk det, jeg ikke. Det var faktisk det, jeg mener. I ved det ikke. Jeg har fået Volleyjoy, eller hvad det hedder. Jeg har fået det. Yay! AJ har også fået det i den anden video, men den er ikke blevet uploadet endnu, fordi jeg er for doven. Okay. Jeg tror, vi er klar. Er du oppe ved den der lever? Jeg er oppe ved leveret. Vi mangler kun nogle mennesker til at join. Du skal bare sige sådan trainer. Jeg har fundet nogle trainer space eller noget. We found trainers space. Der kom nogen, AJ. Der kom nogen. Der er nogen går op over. Nå, shit. Okay, jeg kommer nu. Wait, what? Han er claimet? Hvordan har han claimet? TP opad. Han har claimet den fucking... Oh my god. Jeg fik et chok. Jeg prøvede lige at skrive skoster en 9 og så... AJ. Jeg kan ikke engang slå ham. Fuck, jeg døde. Okay. Enemy... Hvad er det, han hedder? Nier. Han hedder... Men jeg kan ikke gøre det. Okay, han hedder nummer STE for og PNP. Shit, han kommer efter mig. Okay, godt. Det gode er, han følger efter mig. Han har ikke claimet selv, det står så ikke. Enemy. Hvad hedder den freaking faction? Nej, jeg er død! Okay, det er det, han hedder, AJ. Enemy. Ja. Okay, spørgsmål. FP. Nej. PVS. Det var ham, vi gik efter før. Okay, det er vores space alle sammen, bare så I ved det. Hvor er han henne? Jeg ved det ikke. Noget? Nej, jeg døde. Han havde... Okay, du one-shotter nu? Ja, han one-shotter. Okay, PV5. Nej, jeg tror jeg har en god sag i PV6. Sorry alle sammen, men han tog bare ikke lige, vi troller ham der. Yep. Ja. Han kan ikke lige blive troll. Faktisk quittede vi ham før, men så quittede Logan, det er en new. Og nu kommer han tilbage ekstra stærkt. Så det er bare skønt. Hvorfor er der bare starter svært? Jesus. Jeg ved ikke engang, hvor han er henne lige nu, på at være ærlig. Det ved jeg heller ikke.
Jeg tager strength boards. Okay, og speed. Og 3 9. Okay, Okay, han er nede et eller andet. Han er nede os. okay, godt. Jeg ved bare ikke, hvor han er henne. Jeg går til mit... Vent, lavede jeg et home derhen? Det kan jeg ikke huske. Nej, jeg lavede ikke et home, AJ. Jeg er nødt til at TP dig. Jeg lavede ikke et home. Og så tilbage CP. Ja, jeg lavede ikke et home. Fuck. Okay, han er et eller andet sted tæt på i hvert fald. Okay. Men du har et home henne i trollbasen, ikke også? Jeg har brugt skrådstræk 9 for at finde ham, så godt. 9. Okay, vent lidt, jeg prøver lige 9 igen. Okay, vi kommer tættere på den her vej. Det gør jeg ikke noget ved, kun starterarmor på. Eller jeg havde en mester. Hvad havde du på? Jeg havde et job. Nå, okay. Skidt. Jeg tror lige skrådstræk. TV3 igen. Okay, der er en anden vand her, han er sikkert derhen, tror du ikke? Jo. Har du, Ja, han er på 9. har du animeret ham? Ja, jeg har en med ham. Okay. Hvordan kan de være så rude? Nogle sandstormers. Okay, han er gået længere væk nu. Han var virkelig tæt på før. Jeg er ved at blive kommet tættere på nu. Det er nu, jeg er langt. Han er lige her. Han er lige her. Han er lige der. Jeg tror faktisk, det er en hacker for at være ærlig. Ja, okay, han skader. Okay, Jeg nakker ham. Må jeg godt få nogle... Vent, jeg har gavels selv. Og jeg er stadigvæk i combat. Okay. Han fik nogle gode combos på mig. Har du brug for nogle gavels? Nej. Okay, jeg går til home trollet nu. Okay, jeg TP bare. Okay, han er tæt på, står der. Okay. Måske sætte en home også. Ja, jeg tror, han har sat et home. Har du overclaimet den der troll? Nej, jeg tror ikke, jeg kan. Det kan du da godt. Har vi ikke mere på? Eller nej, vi døde jo. Vi har mindre power nu, har vi ikke? Nej, men det er ikke det, der gør det. Det er ikke det, der gør det. Vi skal gøre sådan, så han får mindre power. Nå, okay. Men han er lige død Hvor recorder du egentlig stadigvæk, Tobe? Hvad? Eller, hvor recorder du egentlig stadigvæk? Ja, jeg recorder stadigvæk. Vi er stadigvæk i gang. Roligt. Vi har nogle fejl, men det er lige meget. Jeg synes på, står der. Jeg sætter lige et home, og jeg henter lige nogle flere ting. Sæt. Nå, der er han. Shit. Okay. Hvor er du hen? TP. Okay, jeg nakker ham. Nå, okay. Jeg går lige til home. Ja. Skal jeg hente nogle pods til dig også? Men i land. Det ser ud til, at han er unclaimet landet igen. Okay, jeg skal hente nogle pods til dig. Ja. Ja, Okay. det er godt. Vil du have 2 af hver, eller 1 af hver? 2 af hver. Okay. Men i F, F, A, S, D, A. Okay. TP. Okay, så. Undskyld for forstyrrelsen. Det er ikke vores skyld, at I ved det. Det er faktisk hans skyld. Okay. Ja, hvem end han nu er. Ja. Hvad fuck lavede jeg? Ikke mit svær, undskyld. Her, tag det. Okay, der, tak. Jeg ved ikke, om jeg har nogle gode swords. Og lige vagt. Jeg har kun starter swords, for at være ærlig. Ja, jeg tager bare en sharpness 5 så den er god nok. Der er Klinkler. F math. Ja, men vi skal nok komme en mere gang, og så kan vi... Nå, okay, så kan vi gøre det. Okay. Okay, jeg kan se, at vores skrådstræk er nu. Okay, hvor er du? Du den her vej. Det ser ud til, at han går længere væk. Jeg tror, han er på hen ved den der base, jeg er ikke sikker. Vent, er det der en rated base, eller hvad? Jeg
tror den er rated, jeg er ikke sikker. Ja, det er Han ødelægger så meget den her video, det er... Okay, ved du hvad, jeg drikker ikke min strength potion endnu. Jeg drikker min speed og strength. Bare fordi jeg kan. Og fordi jeg har 2 til. Så... Jeg kan lige mærke til, at han, da han dræbte os, ikke også? Ja. Jeg tror, jeg havde Voyager armor på det. Ja, jeg havde Voyager armor på det, så vidt jeg kan huske. Så jeg mister ikke sådan noget godt ud over en sharpness 5 økser. Glem noget fire aspects med. Så på skrådstræk 9, så du kan se, hvor langt væk han er, fordi... Okay, men lidt. Skrådstræk 9. Han er ikke... Han er der ikke på min. Han er... Den er heller ikke... Jeg går lige hen til home trollet igen. Så til... jeg har også home troll. Hvad laver jeg? Home troll. Han ødelægger vores port og vores troll. Og det var den sidste troll. Han trollede mig i AT. Så fuck ham. Og vi kan ikke engang overclaim endnu. Altså prøv at se F-claim. Han er alt for OP. Hvorfor gør han det mod os, man? Vi prøver bare sådan med normale mennesker, der prøver at narre folk. Ja, vi skulle også sprunge den der i luften, da vi havde chancen. Ja. Nu kan vi ikke engang komme ind i vores eget hus. Nej, jeg overvejede faktisk at springe i luften, mens dig og ham var derinde for at dræbe ham, men jeg tror ikke, jeg kunne. Så skal vi lære en TNT-kanon. Ja. Ja, han er slet ikke engang tæt på. Nej, jeg tror faktisk, han kommer tilbage med bedre armor. Han siger endda til chatten, please pay me $250. Er det ham? Ja, wow. Det var dig, jeg fik det chok. Jeg så ham op, så nu han ødelagde det. Det var virkelig meget TNT. Det var sådan halvdelen af det. Alt vores TNT var skidt. Ikke alt, sådan vi har 3 eller 4 stark tilbage hjemme. Han spillede sådan 7 starke af TNT. Og så... Hvad er det, han hedder egentlig? Steve for PvP til... Jeg ved. Ja, han er Steve PNP. Hvordan kan han gøre det? Har du ender med deres faction? Hvad hedder hans faction? Men i skrådstræk tilbage her. En TP faktisk. Han hedder Asta. Hallo, lad være med at TP Jesper. Ikke inden for en claim. Der skal du ikke nakke ham. Ja, han... Fuck. Ja. Så kan vi claim nu? Claim. F-claim. Ja. Jeg ved, nej, jeg købte den af verden. Okay, så er F-claim og F-unclaim. Okay, ja, endelig. Vi kan ødelægge ting. Ja, F-unclaim. Nej, vent. F-unclaim. Okay, F-unclaim. Okay, vores troll kan gå videre. Kan det ikke? Jo. Okay. Så jeg har en faktisk, jeg claimer lige her, okay? Ja. F-claim. Og så går jeg herned igen. Du ødelægger lige taget. Okay, godt, du fik taget. Det er godt, ikke? Okay. Guys, tilbage to me. I'm in Kranos. Kranos. Ja, jeg hedder base. Control. Okay, jeg venter til, at der er nogen, der TP'er til mig. Okay. Okay, der er en, der TP'er til mig. Okay, skal jeg gøre det? Hey, der er en elder. Okay, control. Okay. Gør det. Nu? Ja. Okay. Hey, kom nu! Væk! Nu får min frame den af. Tag gearet! Hvilken her? Tag gearet! Hvad? Tag nu gearet!
Tænk nu gearet. Ja, tag nu gearet. Er der ikke noget gear? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om han døde. Hvad hed den? Jeg tror ikke engang, han kom hen til basen. Nå, men jeg var bare holdt over alt det her, vi gjorde, så ja. Ja, det var faktisk en elendig troll. Ved du hvad? Du får lov til at uploade videoen, det er også din channel. Nej. Det var dig, der har videoen. Ja, jamen. Fuck. Hallo alle sammen, ikke også? På hans egen channel har han uploadet en PvP-video her. Han gider ikke uploade ind på vores channel. Og jeg har slettet den nu. Hvis det skulle godt op. Nej, du skal uploade den her ind. Jamen, jeg kan ikke. Men den er slettet. Nå, alligevel. Det var en Sukke kom. Okay, vent lige, Sukke. Ja. Jeg skal lige, jeg bygger lige herop. Jeg skal lige delete mit phone. Okay, Sukke TP til mig. Okay. Nå, jeg skal lige skrive til BXF. Oh. Jeg glemte, at det ikke... Oh shit. Ja, okay. Sukke, hold shift med, ikke også? Ja. Og klik på F1. Ja. Hold dit våben i hånden. Okay, alle sammen. Det her var episode... Jeg ved det ikke. Episode... Hvad for en episode er det egentlig på? Vent lidt. Vi er nødt til at tjekke det. Vent lidt. Ja, så Det er episode 4. Det er episode 4. Episode 4. Tid til at trolle folk, og så er der en mand, som selvfølgelig troller mig, og det ligner, jeg flyver. Godt, ikke? Ja. Okay, nu vi flyver sammen. Okay, alligevel. Du flyver også. Alligevel. Okay. Alligevel. Lad os lige tage vores tøj af. Okay, jeg håber I kunne lide den video. Ses.